Velkommen til studiet endnu en gang. Vi har faktisk ikke noget på TV i dag. Velkommen til alle sammen, mand. Er vi vågne? Er vi klar? Er vi friske? Er vi klar på endnu en dag med fucking fedt CS gameplay? Det er May, eller det er semifinal til Major i dag. Lad forske på de to fiestas, så. Jamen det er næsten det, vi lige skal lave i en legit test review. To monster. Ultra Fiesta. Og så en Ultra Fiesta Mango. I kan se, den her den er sådan orange på fronten, hvis I lige kan ane det. Det er den her ikke. Den her smager lidt sødt, smager lidt blåt. Den her. Okay, vi har glas simpelthen. Så er det en second vise. Det er en Fanta. What we have here is 2 ounces of piss in each glass. Okay. Er det blindsmagning? Er det ikke bare en ny dose? Jeg tror fandme det ens. Det er som om der er mere brus i fiestaen. Fiestaen er næsten dårlig. Nej, jo. Altså mango. Der er mere brus i sig, fordi den er en gammel dose. Nu psyker du dig selv. Det er sådan mere sød og rund i smagen. Den er ultra fiestaen. Og så mango, den er sådan lidt mere skarp i det. Ligner en rigtig dårlig IPA i farven. Okay, Chad, vi er nødt til lige at give et Sverige review, fordi vi har jo været til Major i går. Der så vi de sidste kvartfinaler, der skulle spilles. Der er semifinaler i dag. Det vi finder ud af, det er, at Sverige er en flok idioter. De har jo nogle totalt mærkelige regler. For det første, du må ikke sælge genstande, sådan, eller genstande, der var sådan en drikkelse, må du ikke servere i selve flasken. Eller det er sådan lidt mærkeligt, fordi monsteren skulle de hælde op. Ja, og så men det skulle de ikke med øl. Sodavandene, der åbnede de og tog låget. Ja. Så jeg må ikke have mit låg med, så jeg gik med en sodavand, og så brugte den. Ja, ja. Fløj jo bare ud. De så mærkeligt. De må ikke give dig. Hvis det er, at de har en sodavand, så giver de den sådan her. Så spørger man om man får låget med, det må du ikke. Du får den sådan her. Eller så hælder de det op i glas, og ølene kommer i sådan en. Altså et eller andet sted er det nok smart nok, at den kommer i sådan en plastindpakning. Yeah. Men det ligner en glasflaske, men det er bare sådan noget plast, man bare kan sidde og trykke på. Lidt ligesom sådan en sodavandsflaske-agtig. Men ja, så, og de må heller ikke sælge alkohol, som er stærkere end 3,5%. Så skal man drikke det inde i sådan en lukket boks, fik vi det forklaret. Men det var så bare sådan en bar-agtig. Bar, ja. Så de må ikke sælge alkohol, der er over 3,5%. Det må du ikke få med. Det skal du sidde ned og drikke, og så må du ikke tage det ud, kan man sige. Og det er ikke noget med corona gør, det var noget med svensker mærkeligt. Der er så mange McDonald's lukker klokken 7. Er det så den, der er ved siden af mig? Ja, men klokken 7? Ja, det er jo nok helt åndssvagt. Sikker på, at det ikke bare er en regel på det venue, og på mange gør det for, at man drikker hurtigere og dermed køber mere. Nej, det er svært, det er. Hvordan er vejret derovre? Det er iskoldt, man. Ja, det er minusgrader. Det er vemmeligt. Jamen, det er det ikke engang. Det er bare sådan rigtig koldt. Jeg har haft noget ved at snibboldkamp i går. Kan vi stadig ende som CS? Ja, det kan vi da godt. Lad os fyre hashtagsen op. Jeg tænker, at i dag der kører vi det sådan lidt mindre. Vi prøvede at køre det så meget professionelt i går. Men nu tænker jeg egentlig, vi har lidt sådan halv tømme i dag, så nu skal vi bare hygge i dag. Så hvis man har nogle spørgsmål til Jackie John her, så vi fik et billede med Nico. Skal en levende legende. Skal vi lige have billedet her engang? Det må vi lige. Du har jo også din her nu. Shoutout til fyren her. Super i dag. Næsten 500 følger. Og flashbang. Jo, jeg gik over på bosnisk og sagde til ham, brate. Ja. Så sagde han, oh my Albanian fella. Jeg var så glad, at jeg ikke sagde. Det var fedt nok, fordi vi var sådan, vi kom ind til køen, så fik vi at vide, der må ikke være flere, der må tage billeder. Ja. Og så var vi sådan, Jax, skal have det fucking billeder. Var sådan, der var sådan en rigtig amerikaner G2-mand bag os, der sagde, no more online og sådan noget, der kunne bare høre bagved. Ja, og så der kom vi sådan lige rundt om sådan en hjørne, hvor vi sådan lige sneg os rundt om, og så kom vi ind i køen alligevel, og så var vi de to sidste, der fik billederne. Ja. Det bliver husket, for at tænke på. Du er faktisk den sidste, så han kommer til at tænke på, at det har med at tage de sidste billeder med. True. Jo. Flot fyr klar til Major der. Helt sikkert. Hvilke fans for højst i går på stream, lød det som om de er enten brasilianske og franske. De brasilianske fans. Der var faktisk ikke nogen franske fans i går at følge. Ikke så mange. Nej. Det var brasilianerne, der holdt med Vitality. Ja, det tror jeg. Der var ikke, fordi der var så mange franske fans. Nu har vi et svensk flag i baggrunden. Hvordan er byen i Sverige? Det ved vi faktisk ikke. Jo, lidt. Altså, vi var et mega fedt sted i går, der hed Inferno Online, og de har sådan en slags 18+ netcafé ved siden af, hvor der er, at man kan få øl, der er sådan en stillezone, hvor man kan spille computer, og så inde på den der bar der, der er også bare sådan en V1 stations og Playstations, og sådan mellem hvert. Der var også et streamingrum derinde. Så det der Inferno Online der, det var helt vildt. Det var så, de var så kappebar, der var vi også inde, der var ikke så meget plads. Det der Inferno Online, det der 18+ område, det var så bare sponsoreret af en ikke navngivet energidrik, som ikke er Monster, desværre. Så det er selvfølgelig ikke så cool, men vildt sted, fedt sted. Nice. Bare for Monster til at lave noget i Aalborg. Det er det, nu har jeg jo. Ærlig snak, tror du ikke sådan noget kunne fungere i Aalborg? Sådan 18+, netcafé-agtig vibe, hvor man kom ind og sådan sad, der er ikke sådan forfærdelig høj musik, man kunne sidde og snakke, få nogle øl, og sidde og mødes med nogle andre og ligesom engageret.
Jeg føler også, det er fordi, jeg sådan... Fordi jeg siger gamere, sådan... De gaming-typer, der var i går, det var jo sådan nogle rimelig anstændige. Nogle, altså, det var nogen, der bare havde en normal hverdag, altså man nød gaming som en sport-agtig. Det er ikke de der, sidder og drikker 15 kulshaker og siger, kulkola i løbet af LAN. Det er sådan nogle fedtede gamer-typer. Men det er også typisk folk, der kommer i sådan en flok, og så er de bare ind og hygge. Ja. Så jo, det kunne det lade sig. Sådan er det også med fodbold. Ej, jeg vil sige lige, hvis man går ind på en fodboldbar inde i Aalborg, så kan der så godt være nogle lidt spøjs typer der. Lidt. Det er ikke fordi, der var spøjs typer på den her Fønder, vi var. Overhovedet ikke. Det var sådan nogle rigtig anstændige mennesker, men der kom i også i fint nok tøj og sådan noget. Hvad hedder han? LNC fra, hvad noget hedder? Fra NIP var der, og så var der nogle streamers, var der, og det var sådan et sted, hvor de alle sammen mødes, ikke? Ja. Fik vi at vide, at GetRight lige var i byen også. Hvordan gør du med det med iPad som Extended Monitor? Det er noget iPad Pro'en. Jeg ved ikke, om det er iPad Pro'en, men det er noget, den kan sammen med... Kan vi ikke se her? Jo. Sammen med MacBook'en. Der skal man bare op og kaste skærm en gang. Så kan man få den som second skærm. Totalt genialt. Sjander har med på farten. Megum Stratis skiftede lineup, det har vi snakket lidt om, men det synes vi kunne blive fint. Der skal ske noget nyt. Det skal der. Man kan godt mærke, at Stratis-æren, den er nok højst sandsynlig kører lidt af sporet. Især også efter Device'en smuttede. Så begyndte det altså også bare at smuldre derfra. Fordi en keyspiller, der smutter. Ja. Men det der var med, at han smuttede Device, og så går de stadig ud og laver en anden... De spillede mega godt til en turnering, hvor de kom... Jeg tror, der var en semifinal eller en kvartfinal også. Astralis, som var sådan lidt okay. De skulle stadig med jo, men så går de lige ud og laver den her til Major her. Men det er bare, hvis man skal vinde Major, så kan du bare ikke have et fucking weakling på holdet. Og det føler lidt, at Lucky har potentiale, men han er ikke stadig bygget lige så stærkt op som Device. Og langt fra lige så god som Device. Det er en stor rolle, der skift. Device er også... Altså nu er det jo Lucky's første Major. Ja. Første Major. Device havde problemer i starten i Majorsne. Det var det der med, at hver gang man så min finale, så skød han jo ikke. Det var sådan det, der var snakket om, ikke? Og det var, nu ser man jo Lucky for første gang til en Major. Ja. Men når han er op til kvalen, når de kvalde, han har spillet for eksempel også IM og Blast-kvalen, der har han jo været maskine jo, Mavin. Men nu, det er jo altid, som man siger, det er jo LAN'sne, der tæller, ikke? Ses på LAN, ikke? Når man sidder der og driller hinanden over computer, ja, ses på LAN. Siblings er fandme weak. Jeg sagde ikke, han er fandme... Han har lavet nogle clutches. Han spillede fandme godt. Han har spillet godt. Han fejler sgu ikke noget der. Det er sgu... Jeg glæder mig til at se Blame F, hvor han ikke er IGL. Jeg tror fandme, han flækker hovedet, han kan. Ja, det glæder mig også til. Det er fandme, har du det med, at din MacBook er større end dig. Der skal en det så meget til. Jeg har sagt, at Astralis skal lave et Warzone-hold. Hvad er du klar? Jo. Jo, 100 dollars pakke. Ærligt snak, ikke? Jackstar Flames med Warzone. Hvis de kontakter dig, har du så sagt ja. Kunne det ikke være en ting? Hvis de kommer og spotter dem, de vil sejle sig flere. Altså, jeg tror faktisk, at en af de største komplikationer, det er nok være sponsorne. Fordi de har Razer, og jeg har SteelSeries. Og de har... Jeg synes, energidrik har de ikke noget. Jo, de har... Det er så god, at den ikke har... Ja, den er ikke så god, der. Nej.